rapporterer lidt. Den underliggende sociologiske observation, at det ekstreme bliver mainstream. Men dermed, og derved, at absolutte ortodoksier i herskende meninger etablerer sig. Der bliver altså meget definitiv beskrivelse af, hvad der kan siges, og hvem der kan sige det, som Gunnar Ottesmanns er inde på. Konkluderende vil jeg bare sige, nu sidder I her, så jeg skal ikke skille jer. Jeg skal derimod rose jer, og det håber jeg også, at I får indtryk af, at jeg gør. Jeg synes, det er fantastisk, at I sidder her, og jeg synes, at I skal blive ved. Der er ingen, der er annonceret for det her møde, forstår jeg. Kun i Danmark. Ikke i Sverige, og alligevel sidder her knap godt og vel 100 mennesker måske. Jeg har solgt 10 bøger i aften. Forhåbentlig sælger jeg nogle flere. Der er presse til stede, der er en masse intelligente spørgsmål, og I kommer, det må I love mig, også næste gang, hvor der så måske der kan blive mere debat og konflikt på mødet. Det vil i hvert fald være en trykfrihedsselskabets ånd, at der kommer mere debat. Jeg vil slutte af med en gammel italiensk, sardisk kommunist ved navn Antonio Gramsci, som flere af jer sikkert har hørt om. Han udtalte imod det, han opfattede som sin tids groteske fremtidsoptimisme. Han levede i 20'ernes, 10'ernes Italien, fascistiske periode, den tidlige fascistiske periode, og han vendte sig mod alt, hvad der handlede om fascisme og fremtidsoptimisme. Han sagde, ja, med min vilje vil jeg være optimist, men med mit intellekt, med mit kritiske intellekt, vil jeg være pessimist. Tak for ordet.